goddag og velkommen til Så kan du lære det. En podcast, hvor jeg har forskellige mennesker inde og snakker om forskellige emner omkring læring. Og i dag så har jeg en gæst på besøg igen, som også var inde for, det var nogle måneder siden efterhånden, 3-4 måneder siden. Det er dig, Luca. Yes. Velkommen til. Jo, tak. Sidste gang, der snakkede vi noget om din, både din rejse ind i e-sporten og foreningslivet, men også hvor du kom fra i forhold til foreningslivet omkring karate. Hvis folk kan huske det. Hvis de ikke kan, så kan I lytte tilbage. Så kan I begynde at lytte til det. Og lytte til mig snakke om mig selv i en time side. Så det var afsnit 3 i hvert fald her i sæson 2. Nu er vi begyndt sådan en lille uofficiel sæson 3, hvor jeg så har nogle gæster inde på besøg igen. Måske kommer der nogle helt andre. Det, who knows. Surprise. Sidste gang, der snakkede vi meget om e-sport, og du sluttede af med at fortælle lidt om det et projekt, de var i gang med at starte op, som skulle være sådan noget, hvordan man bruger e-sport til at komme tilbage på jobmarkedet og ud af ensomhed og sådan. Så måske det giver mening, du bare fortæller lidt om hvad det er til en start. Ja, men det kan jeg godt. Det er jo et projekt, vi har, kan man sige, lavet i samarbejde med både med Slagelse Kommune, men også sammen med Velux-projektet, Velux-fonden, hvor vi simpelthen har søgt nogle penge til at kunne gå ind og hjælpe en masse unge mennesker, der er uden for arbejde og uddannelse, med at komme tilbage i det, og finde deres vej tilbage ind i livet, og finde ud af, hvad de gerne vil, og ligesom hjælpe dem ind til at være bedre sig selv, tror jeg mere det. Det handler ikke så meget om, det lyder lidt bars måske at sige, at få dem ud i arbejde, fordi det er jo ikke det, der kan man sige er målet, det er ligesom at hjælpe dem med et sted, hvor de har det bedre, og kan fungere på et arbejdsmarked, fungere i en uddannelse, og måske nå de ting, som de drømmer om i deres liv. Så noget, det kommer også, har fornemmelsen af, at sådan noget kommer lidt af sig selv, når man ligesom finder sig selv, og finder sin plads, og har det godt med sig selv, så bliver sådan noget med job, og alt sådan noget, tit også lidt lettere. Ja, så forstår man lidt mere sin rolle også, og finder sin plads, ikke? Og finder ud af, hvad man egentlig gerne vil, får måske nogle andre ambitioner. Men det kræver, at der ligesom alle de andre ting i livet er på plads, og der er også været rigtig mange, både unge mennesker, men også voksne mennesker, der kæmper med en masse ting, som enten er sket i deres liv, eller både som de selv har været inde over, eller noget familieorienteret, eller andre ting, som bare gør, at de er et sted, hvor de har svært ved at omgås i systemet, og lykkes i fællesskaber. Det er også en af forsøgene ved det digitale, det er ligesom, det er i hvert fald det, jeg følte, da jeg var barn. Sådan lidt mere åbent fællesskab. Man blev sgu ikke dømt lige så meget. Ja. Altså, når skærm imellem, så er vi e-sport, der er jo også en forening, og man ser ansigt til ansigt, men der frasorteres bare en masse ting. Helt klart. Det er jo en af de ting, jeg i hvert fald i min tid til Sørby, synes var helt fantastisk, da jeg arbejdede meget med de her bootcamps og events, som vi lavede, hvor vi samlede alle vores folk. Det var netop at se de her 5 spillere komme gående, som aldrig nogensinde havde snakket sammen i hverdagen. Ja. Men fordi de har startet med at snakke online og har en fælles interesse, jamen, så falder alle de her fordomme egentlig væk, ikke? Så det er jo noget af den e-sporten kan. Men det andet er jo også, at det er bare, som sagt, det er meget inkluderende. Så når man kan hurtigt falde i snak om et spil eller et emne, og så er det sådan lige meget, hvad man ser ud, eller hvad man har lavet, så er det jo spændende at sidde og snakke om en fælles interesse. Ja. Og så er der jo oftest rigtig mange, der, når man ikke har så meget at lave, eller har svært ved at finde ud af det, jamen, så falder man ind i gamingverdenen i hvert fald, og bruger den som et escape. Så at kunne bruge den til noget positivt også, og ligesom at fremme nogle ting også. Det er jo det fede ved det, at den kan begge dele. Ja, for det der jo, i hvert fald for mit vedkommende, var noget af det, der var fedt ved den, det var et safe space. Altså, der er man i kontrol, der er man det godt og sådan, og hvis man så kan bruge den som en drivkraft ind i, at den styrker ro og tryghed, der er i det, så bruge det til at øve sig og træne, eller
Eller bare finde nogle mennesker, der har, som sagt, samme interesser og bruge det, ikke? Som sådan fællesnævner for, at man, okay, der var nogen, der er sammen som mig her, som man måske kan relatere lidt til, ikke? Det er jo meget det, fordi der er jo som rigtig mange, der bruger det som safe space. Det gør jeg også selv, da jeg var yngre. Det var en verden, man kunne sluge sig ind i, og når tingene ikke helt gik så godt i skolen eller andre steder. Så det, at man kan finde nogle mennesker, der egentlig har samme interesser, tror jeg, det betyder rigtig meget. Jeg tror, noget af det, vi har hørt oftest fra de folk, der så har været igennem vores projekt, det er jo det der med, at første gang de kommer til os, jamen der bliver de spurgt om, hvad spiller du? Og det er med det samme en ting, sådan, wow, det har jeg aldrig blevet spurgt om før. Det er noget af det fedeste, at der er nogen, der interesserer sig for mig, altså spørger ind til mig, ikke? Fordi der er man måske vant til at komme ud på en arbejdsplads eller noget andet, hvor det bare handler om job, og handler om... Hvornår kan du møde? Hvornår kan du møde? De her ting er relateret til arbejdet. Hvordan handler det mere om, jamen, hvad kan du spille? Det er sådan ret vigtigt at vide, ikke? Så kan man sidde og snakke lidt. Det er sådan en god icebreaker til at starte med, ikke? Og så med straks føler de sig lidt mere åbne og forbundet til det, kan man sige. Og hvordan startede det her projekt egentlig? Altså, hvordan fandt I ud af, at det kan et eller andet med job? Ja, men vi havde jo altid en idé om, at vores motto er altid, at mere end e-sport. Det er jo, kan man sige, været sådan motto altid. Og det er jo gået fra bare, kan man sige, i starten bare være fokus på fællesskabet og de ting udenom spillet. Det handler ikke altid om, at folk skulle blive professionelle eller blive absolut gode spillet, men det handler om det fællesskab, det indebar. Og jeg tror med tiden, realiserede vi bare, at det er sådan, at hvad man ikke kan bruge det til at tænke videre. Altså, jeg har altid nogle personer i foreningen, som rigtig godt kan lide at tænke, hvad er det næste? Hvad kan vi gøre mere med det her? Og begynde stille og roligt at tabe ind i kan man sige, skolesystemet og prøve at bruge det den vej igennem, men så egentlig også mærke, at der var rigtig mange mennesker, som var hos os gennem foreningen jo, og var utrolig glade for fællesskabet og fandt rigtig meget ro i det og sikkerhed i det, og at vi havde nogen, som vi kunne hjælpe videre, om det var ting med skolen eller andre steder. Og det ville jo ligesom gerne, jeg tror, jeg undersøge, om det ikke kunne, det blive en større ting. For vi godt kunne mærke, at det kunne et eller andet, det her fællesskab, og den måde, at folk havde det på, når de var hos os. For jeg mindes da, at da jeg var tilknyttet foreningen, så var der nogle gange nogen, der var op i praktik der, som også var en del af foreningen. Var det sådan, det startede, at der var nogen, der bare kom og spurgte, hey, kan jeg egentlig komme i praktik her, fordi at det siger min sagsbehandler, eller... Ja, vi havde jo nogen, der var gennem foreningen, som sagde, kan vi komme i praktik her, både om det er så skolepraktik eller noget andet, men kommer den vej op, ikke? Fordi det var et sted, de følte sig tilpas, de kendte menneskerne, de følte sig trygge af menneskerne, det betyder utrolig meget for... Ja. Så kan man ligesom kombinere det på en eller anden måde. Ja, lige præcis, og så i stedet for at på den måde prøve at se, om vi kan få nogle flere ressourcer til ligesom at bruge tid på, investere noget tid i de her mennesker, ikke? Og hjælpe dem videre. For det var bare for jeres glatte, for der er jeres gode hjerte, I gjorde det til at starte præcis, med, ikke? Vi er der jo for at prøve at hjælpe en masse mennesker og gøre en forskel. Så ja, jeg tror da bare, vi mærker efter og sagde, at det kan eller andet det her. Der er en masse mennesker, der efterspørger og kunne være heroppe og bruge fællesskabet til noget positivt, ikke? Og har udviklet sig positivt igennem det, så man ikke kan tage det med videre ud og række ud til nogle flere mennesker, end måske bare dem, der kom ind i foreningen. Hvad var det så, der skete først? Var det, at der var en aha-oplevelse, succeshistorie først, eller var der sådan nogle små ting, der gik godt, og så tænkte de, hvis vi får nogle ressourcer til det her, så kan vi rent faktisk gøre en forskel? Ja, altså, jeg tror jo, som sagt, at det er gennem tiden, at vi har haft nogle gode historier i foreningen med folk, der gennem fællesskabet er virkelig er bloomet og kommet bedre sted hen, ikke? Har haft nogle gode historier dem igennem, både som spillere, men også som mennesker. Måske har vi snakket med nogen omkring uddannelse og hjulpet dem videre, at de har fundet deres uddannelse igennem, at snakke med os og så videre. Så jeg tror egentlig, det har sat tankerne i gang, og så har man jo været ude og ligesom at begynde at snakke med nogle folk, der kan rykke på nogle ting, og prøve at høre, hvad man kan lave i det her samarbejde. Og komme så op til et samarbejde, kan man sige, med kommunen til at starte med, omkring at få nogle borgere, kan man sige, i aktivering. Ja. Og så efterfølgende, at vi ligesom fik fonden med ind over og støtte det her projekt, med og også at kunne hjælpe dem med noget efterværende også, det vil sige, når vi har haft den igennem hos os, og forhåbentlig få ud i noget praktik eller nogle virksomheder, vi så stadig kan støtte op omkring den. Fedt. Og ligesom give den, så overgangen bliver nemmere, for det er jo oftest det, at de bliver, kan man sige, også bliver tabt, ikke? Eller i hvert fald har det svært, det der med, okay, men så er man jo steder, og egentlig har det meget godt, og så skal man ud og nye mennesker, og nye steder, og nye regler, og alle de her ting, man skal forholde sig til.
Og det kan være utroligt svært, hvis man så forsvinder helt fra det trygge. Så på den måde prøver vi ligesom at kunne støtte dem igennem det også, ikke? Så man hjælper dem igennem hele den proces, indtil de virkelig er godt tilpas i det nye sted også, ikke? Så ved at de har et fællesskab, der bakker dem op, kan lære at indgå i et andet fællesskab nemmere. Det er sådan det, der er hele tanken bag det. Det synes jeg giver god mening. Og der er det også at have med jobafklaringsforløb. Altså jeg har arbejdet meget med unge mennesker, som var igennem det, og der er bare noget mangel på noget intuitivt. Altså når man er i sådan et afklaringsforløb, så skal man have ret meget sådan regelviden for at vide, hvad er det rent faktisk, jeg er ude i afklaring for. Yes. Og den kobling, der har jeg i hvert fald oplevet, at i de samarbejder med unge mennesker, jeg har haft, der har været en stor ressource for dem, at jeg som fagperson kunne oversætte, ikke? Så det der med at, det er også ligesom at have jer i deres hjørne, det giver god mening, at det giver noget tryghed. Hvorfor fanden skal jeg det her nu? Nej, men det er sådan og sådan. Og... Ja, præcis. Og det fylder også meget, kan man sige, når folk i starten kommer ud til os, hvad er det egentlig, jeg skal herude? Hvorfor er jeg her? Og ligesom få dem til at forstå, at vi ligesom prøver at sammen med dem at finde ud af, hvad skal der ske? Finde et sted, de kan være og være glade for. Og ligesom få lidt mere lysten, måske. For nogle af dem i hvert fald lysten på livet og arbejde og alle de her ting. Men for andre også bare at kunne finde et sted, hvor de kan være glade og kan nå et sted hen, hvor de kan leve deres liv, ikke? Uden bekymringer. Jeg kan leve sit liv, som man har lyst til. Ja. Og det er ofte så svært for dem at finde ud af, men altså mange af dem er jo, kan man sige, jeg er også i et stadie, hvor jeg har det jo egentlig fint lige nu. Jeg har det egentlig meget godt. Så det er først det der med at lige at også hjælpe nogen med at få øjnene op for, hvad kan det egentlig mere end det? Hvad kan livet mere? Hvad kan man opnå? Du må sige nogle små drømme, man går efter og så videre. Så det er jo også sådan små steps at komme hen til, ikke? Og stille og roligt, så man så kommer ind med det, og det er de folk, vi har haft igennem, jamen, så får de øjnene op for mere, og får en helt anden, kan man sige, livsglæde, som man nu får, når man har, det er noget mening i livet. Jeg har noget mening i livet i hvert fald, det ikke, finder sin rolle i det. Det tror jeg er ret vigtigt. Og det er der nogen, der lige skal have et lille skub til. Ja, jeg har arbejdet meget med mennesker med autisme igennem min karriere, og der er også rent ind i mange, som har det sådan, jeg har det fint. Livet er okay. Men nu kommer jeg i hvert fald i nogle tilfælde sådan jeg kan alligevel ikke det, jeg gerne vil. Så det er egentlig bare, så længe det gør ondt og er nederen at være til, så er det fint nok. Ja. Og det der med rent faktisk at komme et sted hen, hvor man kan ture og tro på, at det behøver ikke kun at være fint nok, det rent faktisk blive godt, rent faktisk blive, som jeg gerne vil have det. Det kan i hvert fald virkelig gøre underværker i menneskers liv. Ja, og det er med at komme ud over ens barriere måske. Altså, man har jo måske nogle barriere i livet, der er blevet både sat med sig selv, men man måske også har gennem nogle parter har fået diskuteret, jamen det her, det kan du ikke, og det har du svært ved. For ligesom for nogen at komme afsted hen, hvor de kan komme ud over de her barriere og grænser, og egentlig udvikle sig til et sted, hvor de godt kan de her ting. Fordi det er jo ikke det skal ikke være en, kan man sige, en lås for evigt, nogle af de her grænser, de måske har i deres hverdag. Ikke? Det kan jo alt fra hvor meget energi man har, eller hvor meget overskud man har, hvad man måske nogle hensyn i forhold til, hvad kroppen kan klare, ikke? Og så lige pludselig så er man et sted, hvor man er meget mere sundere, måske både i sind og krop, ikke? Og lige pludselig så kan man, så de har ikke noget problem mere, fordi det kan man bare. Det følger med, ikke? Så også at få dem ud over den del, det tror jeg er nok noget af det, også noget af det vigtigste for mange af de her, der kommer igennem projektet. Det er ligesom at skubbe sine egne grænser. Det ved jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er første gang, jeg stødte ind i det, var i e-sport. Men i hvert fald det eksempel, jeg husker på, at jeg havde et billede af mig selv, om at der var noget, jeg ikke kunne. Det var i forhold til et spil. Og så første gang, jeg oplever, at så prøvede jeg, gjorde en effort, øvede mig, og så kunne jeg godt alligevel. At den der aha-oplevelse, den kan virkelig sprede ringe, også sagtens forestille mig også til
til ude i den virkelige verden. Så, det er klart. Så er der jo altid ting, man vil have svært ved at have nogle ting, der bare, altså nogle ting, noget bagage, der gør, at der er nogle ting, der bare er svære at afklare, men at kunne lære at omgås det og være de rammer, og måske som sagt komme af med noget af det andet, altså menneskebagagen, det tror jeg, man handler det om det, for der er nogle ting, vi har altid nogle ting med rundt i livet, som gør, at vi reagerer i visse situationer, eller skal have ting på en bestemt måde, for at kunne fungere. Det kan man sige, det er jo på hver sin, men det tror jeg mere om det der med at mindske bagagen lidt, så det er i et omfang, man kan rumme, og man kan arbejde med, og man kan holde styr på. For hvis man har rigtig, rigtig meget, så kan det også være svært at styre på. Det kan være svært at være ude i et sted, hvor alle de her ting skal tages hensyn til. Ja. Hvis man kan mindske det lidt, og overkomme nogle af de her barrierer, så har man også meget nemmere ved at komme ind i steder, hvor man så kan finde plads til det, kan man sige. Og jeg vil sige, det er troen på, at det ikke er hindringer, men udfordringer. Lige snart man har tiltro til den, så er det jo følelsen, at der ændrer sig fra at arbejde, trods det aldrig lykkes, til at arbejde for, at det kan lykkes en eller anden dag. Det er bare en meget anderledes følelse, eller meget forskel på de to. I har været i gang noget tid, ikke? Ja. Men så er I gået i gang sådan lidt mere intensivt her, var det omkring sommer? Ja, det må jeg godt sige. Jeg tror, vi har brugt meget starten af projektet på ligesom også at finde ud af, hvordan vi er i det. Fordi en ting er jo at have en idé om, hvordan det hele kan fungere, hvad man kan, men at få det ud i praksis, det kræver også sin tid, tror jeg. Så jeg tror, den første tid har været meget sådan, også teste, og vi har også lavet vores fejl i det jo, kan man sige, undervejs, og lært en masse. Det er jo også lige så meget, som det er en udvikling for de personer, der kommer ind i projektet, så er det også en udvikling for os, og de samarbejdspartnere, vi har, fordi det er jo noget nyt, vi prøver af. Så for os, tror jeg, at starten har det været meget en læring, at finde ud af, hvordan gør vi egentlig tingene bedst, og hvordan skal det hele se ud, rent praktisk. Og så tror jeg selv roligt, vi er kommet hen i nu, kan man sige, overtog jeg projektet lige op til sommer, sammen med en kollega. Så jeg tror, efter det, at vi sådan stille og roligt er kommet ind og få sat vores præg på os, jamen så er der kommet, så tror vi noget sted hen, hvor vi nu er, at der har styr på systemerne og strukturen hos os i hvert fald. Og det giver så også udmunding i, at det bliver nemmere for de folk, der er i det, og vi også har lidt mere fokus på ligesom at begynde at sprede det lidt ud, altså budskabet ud, ikke? Fordi når man altid starter projektet op, så handler det jo lige lidt om at lige finde hoved og hale i det, indtil man faktisk har et produkt, hvor man siger, okay, nu ved vi faktisk, hvad det her er, og hvad det er, der gør, at det fungerer. Og så kan man jo begynde ligesom så kommer der jo automatisk lidt mere opmærksomhed på det, ikke? Og lidt med alarm, for at man ligesom kan bringe det lidt ud i verden og dele det. For det er jo, kan man sige, også målet i sidste ende, det er jo ligesom at vise, at det her, det kan noget, og forhåbentlig at sprede det ud til andre steder også, så folk kan gøre brug af den struktur, vi har skabt. Ja, så i nogle af de her medier, at der var en gut, der hedder Kasper, som er ude og fortælle noget om hans historie omkring Sørby e-sport, og hvordan det har ændret noget i hans liv. Ja. Har han været en del af projektet, eller har han været frontrunner? Eller? Ja, han var en af de første, vi faktisk havde igennem, kan man sige. Og var der også i en længere periode, ikke? Men hvornår begyndte projektet? Wow, det er jo snart det er 2 år siden, tror jeg. Okay. Og der er det begyndt det bare som med samarbejds. Ja, lige præcis. Så blev det som kan man sige, selve, kan man sige, ja, det er jo sådan, det bliver det, kan man sige, det starter som et samarbejds med kommunen, og så senere fik vi så knyttet fonden på os. Og hvad var det, hvornår kom fonden på, og hvad var det ændringer, det gjorde? Jamen, altså i starten var det jo mere netop for at få nogle folk ind, som vi kunne få ud i nogle, altså på hjælp med at komme ud og på arbejdsmarkedet igen, og finde ud af, altså få dem ud i nogle praktikker for nogle virksomheder, se hvad der kan, og så det vi egentlig efterfølgende søgte nogle penge til, var lidt at kunne hjælpe dem også efterfølgende. Det var det her efterværn. Så inden Velux kom på, der var det de der 13 ugers praktikperioder, som er helt standard i. Og der kunne vi jo godt mærke, at der var en overgang, som var svær, og som vi havde brug for
havde brug for mere, altså lidt mere støtte til, og lidt mere tid, ressourcer til, kan man sige. Så det er jo det, som det vi søgte ind i at kunne arbejde med, så det er både hele projektet, kan man sige, men også det her med, at vi kan gå ind og støtte dem, når de så ender ud i virksomhederne og ud i uddannelserne, og ligesom sørge for, at de kommer godt i gang, og hele den her overgang i et nyt sted og nye mennesker, at det bliver lidt nemmere, når man har nogen man kender, som man kan søge råd til, og søge noget erfaring fra, ikke? Og en sparring. Men Kasper der har været i, har været en af de første hos jer, det er jo sådan en helt succeshistorie med ham, ikke? Det må man sige. Helt uden for jobmarkedet, og lige pludselig så har han arbejde og kæreste. Arbejder næsten mere end mig nu. Og det er ellers svært. Ja, altså det må man sige, det er en af dem, der, kan man sige, ja, altså de andre, kan man sige, der er også mange andre, der er en succeshistorie, det er jo, kommer an på, hvordan man vurderer det, kan man sige, men det er helt klart en, hvor man siger, den er gået hele vejen, gået fra at virkelig at kunne fungere perfekt på arbejdsmarkedet. Sådan en historie, man gerne vil forsøge at skabe rammerne om og genskabe. Helt klart. Hvad er det så, I tænker i hans tilfælde? Hvad var det kunne? Hvad var det, I gjorde rigtigt? Jamen, jeg tror, det var altså støtten hele vejen igennem, kan man sige. Kasper var jo en af de første, der var i, kan man sige, forløb hos os, og den var igennem, men man kunne godt mærke, at det tager noget tid for mennesker, ikke? Så nogen kan klare det relativt hurtigt, og nogen har brug for noget længere tid, med ligesom, at man kan arbejde med nogle af de her ting, før man virkelig rykker sig. Så jeg tror også simpelthen, at med Kasper, jamen, det var meget, at han egentlig kunne indgå, som sagt, i fællesskabet hele vejen igennem, og ja, han havde jo også til at spare med at hjælpe ham igennem hele processen, indtil han virkelig var et sted, hvor han siger, nu er jeg lykkes, ikke? Ja, indtil han fik de første, kan man sige, job, og fik kørekort, og så få fuldtidsarbejde, ikke? Og er helt ud af det nu, ikke? Og sådan, så man er helt fri fra, kan man sige, fra systemet, og er selvforsørgende. Og han kom igennem et helt normalt 13 ugers afklaringsforløb lige præcis. Det var det første, han startede op på. Hvad var progressionen så ellers? Så efter så kom han ud i praktik, eller? Ja, nu kan jeg ikke huske hans præcise forløb. Han har været, jeg tror, vi har arbejdet med ham i lang tid. Han har været under os i lang tid. Så standard har han haft sine 26 uger hos os, og så har vi jo selvfølgelig også arbejdet videre, og ja, har haft ham som støtte, altså sørget for, at han har haft nogen, der kunne snakke med, og skubbe ham lidt, ikke? Den rigtige vej. Men Kaspers forløb hos jer, hvad var det, I opdagede, som kunne noget, som I gerne ville genskabe? Jamen, jeg tror, det var det her sikkerhedsnet, tror jeg næsten, man kan kalde det. At der er nogen, der virkelig tager sig tid til at ligesom hvis man sørger sig om folk, ikke? Altså vi ligesom lige skubber dem til mig og siger, nu skal du lige få lavet de her ting, eller nu er du ikke mødt op, eller altså har nogen, der har svært ved at i starten og med det med mødetider og møde op og være der i alle dagen, ikke? Så på den måde ligesom at hele tiden have nogen, der hvor man kan mærke, at de vil gerne det bedste. De vil ikke bare, det er ikke bare nogen, der bare gerne siger, nu skal du ud på mig arbejde det, men det er faktisk nogen, der er der for at gerne vil det bedste. Oprigtigt det har en interesse i, at du lykkes og finder ud af at finde din glæde i kan man sige, livet, ikke? Ikke kun er der i telefontiden fra 10 til 15. Det er et fællesskab, hvor man kan skrive om aftenen, hvis der er det, eller der har brug for en snak, ikke? Så jeg tror helt det her, at der faktisk, man kan mærke, at der er nogen, der siger, okay, og også forsikringer, men du kan mere. Du kan godt. Det tror jeg, det mange har brug for ligesom også at høre, ikke? Når man sidder meget med måske det her bagage, eller de her begrænsninger, som man tænker, det er svært, hvordan fanden finder de rundt i det her? Så tror jeg, det er rart at have nogen, som siger, men nu skal du se, og du kan faktisk meget mere, end du lige går og tror måske. Og så bare hele den her løbende opbakning, og løbende folk, der lige prikker dig, og lige skubber dig lidt fremad igen, ikke? Og også for at vide, at nu skal du det med lige tage dig sammen, ikke? Så det har også, det er jo en opting, man sige, det er jo en rollercoaster, det er jo så for alle, kan man sige, de her, der gennemgår den her udvikling, så vil det jo være nogle perioder, hvor man bare
springer der ud af og bare virkelig forbedrer sig, og så er der lige nogle ting, der rammer igen, hvor man så synger lidt tilbage igen, ikke? Ja. Og så tror jeg lidt, at der er nogen, der kan gribe ind der og lige sige, nu skal du sgu lige huske at rette op igen, ikke? Det tror jeg egentlig er ret vigtigt. Og også det, vi arbejder ind i, kan man sige, at det vores fællesskab kan, ikke? For det skal jo også, måske ikke kun være os, men det man måske er inde sammen med nogle mennesker, hvor det er en kultur, det her er en kultur, ikke? At man kan gå ind og snakke om de her ting, eller få hjælp, eller har nogen, som man kan spare det med. Det tror jeg jo er sindssygt vigtigt for folk. De kan også mærke mening, altså i pædagogikkens verden, så er der sådan en teoretiker, de fleste kender, der hedder Vygotsky. Vygotsky, han taler om zonen for nærmeste udvikling. Hvis man forestiller sig 3 cirkler, så i den inderste cirkel, der er det, man kan. Og så er den næste cirkel er det, man kan med hjælp. Og så er den tredje cirkel er det, man ikke kan. Og det tror jeg også tit med den her, nu føles det så forkert at kalde det den sårbare gruppe af mennesker, men de her, der har slået sig på systemet og jobmarkedet til en måde, hvor at man måske får sådan en, men jeg kan ikke gennemskue, hvordan jeg skal lykkes herude i det her arbejdsfællesskab. Jeg vil tit sætte sig ind i den her cirkel af, så holder jeg mig bare til det, jeg kan, og det, jeg ved. Og jobcentrene, tror jeg, den normale aktiveringsproces, det tror jeg sætter mange af de her mennesker ude i den yderste cirkel af det, de ikke kan. Altså så er det bare endnu flere failures, man bliver ramt af. Så det er der med at finde et sted midt imellem, hvor man kan opbygge deres selvtillid igen, og skalere det lidt ned til, at kan godt med hjælp, så skal man måske have lidt mere hjælp, fordi man har mistet troen lidt mere på sig selv end gennemsnitsdanskeren. Det tror jeg bare rammer en gruppe mennesker, som jeg kvæg mit arbejde som pædagog i hvert fald er rent ind i ofte, med arbejdet med unge mennesker med autisme, og normalt til højt kognitionsniveau. Altså unge mennesker, som rent faktisk tænkemæssigt kan det samme til mere end deres medmennesker, der lykkes. Men har nogle udfordringer, der gør det sværere. Som tit derfor ender i den der gruppe af sådan, okay, jeg kan se, hvad jeg skal, jeg forstår, hvad jeg skal, men jeg kan simpelthen ikke lykkes på lige fod med... Kan ikke finde vejen derhen, ikke? Altså. Ja, eller verden er for stressende, eller verden er for ond, eller... Altså, det kan jo være mange årsager til, at man ender i den situation. Så det der med nogle mennesker, der gider at bruge noget ekstra energi, som ikke er pædagoger, men rent faktisk bare mennesker, som vil hjælpe en med at lykkes, og som man har et fælles tredje med. Altså, sted, hvor man ikke er underlig eller udenfor. Lige præcis, den er fællesnævner. Og fordi, som sagt, det er jo, det vi nævnte tidligere, der er rigtig mange, der ender i det her, der sidder i de her situationer, som ender ude i gamingverdenen. Og jeg kan sige, jeg er jo også overbevist om, at gaming, det kan også godt være skadeligt, hvis det er sådan en verden, man synker ned i, og bare fuldkommen gemmer sig fra den realiteten, og lukker alt andet ude, ikke? Hvis du ikke har noget menneskekontakt, og du sidder og spiller singleplayer-spil hele dagen, og ser YouTube, så er der ikke noget godt ved computer. Der er ingen tvivl om. Så er det rent, For det er som så computeren... kan det blive negativt, ikke? Fordi så glemmer man lige pludselig alt om det sociale, og alt om verden rundt omkring sig, ikke? Og misser nogle ret vigtige ting i, kan man sige. Så på den måde kan det også godt være negativt, men det er jo så også, det fede ved det er jo så, hvis man bruger det til noget, rigtigt, jamen så kan det faktisk være rigtig, rigtig positivt, hvis man begynder at som sagt komme ind i bruge det som en fællesnævner, for at man har interesse for noget, og begynder at forstå folk, og måske forstå lidt deres folks døgnrytme og alle de her ting, altså har lidt mere forståelse for, jeg gamer også, altså det, nogle gange, så bliver det sgu også sit om natten, så er jeg også træt dagen efter, men så møder jeg stadig på arbejde, så kan jeg dele med også, ikke, altså. Jo. Det er den der fællesnævner også, jamen der er nogen, der er lidt ligesom mig, ikke, det der med at kunne sige op til nogle, altså, ikke måske en rolle med det der, men... Der kan lide det samme som en, men som har lykkes. Man kan sgu se sig lidt i det, og sige, okay, det kunne være mig. Jeg har altid haft sådan en aversion imod, når folk siger, at internettet er dårligt, eller internettet er godt, og sådan. Altså, jeg har det vitterligt på den måde, at den digitale verden er det samme, som kan sidestille med den virkelige verden. Og så man siger, en computer og skærm er dårligt. Det er det samme som at sige, den virkelige verden er dårlig. Altså, det er godt at gå i skole, men det er selvfølgelig ikke så godt at tage stoffer. Det er godt at gå til sport, men det er selvfølgelig ikke så godt at blive medlem af en bande. Altså,
det er jo helt gak, når man siger, at de ting skulle have noget med hinanden at gøre. Ja. Og for mig er det samme, når folk siger sådan, om computerspil er dårlige. Nej, altså at spille competitive Counter-Strike med et hold og sådan, der lærer du virkelig mange ting. At spille skak online, der lærer du virkelig at presse dig selv på mange ting. Ja, så er det dårligt at se YouTube, eller det er dårligt at sidde foran computeren og spille et singleplayer-spil alene, uden at snakke med nogen hele dagen. Det er dårligt, men det er lige så meget ikke noget hinanden at gøre, som det er at sammenligne fodbold med at gå i byen hver eneste weekend. Altså, nej, det er jo det er jo, der er jo rigtig mange gode ting i det, ikke? Og så som det som vi spiller på, det er jo netop at bare det at være et fællesskab af andre, der også sidder og spiller, og være et positivt fællesskab, hvor der er en kultur, der hedder, at vi er inkluderende, og vi gerne vil hjælpe hinanden. Det tror jeg betyder, altså så er det en rigtig positiv ting, ikke? Ja. Fordi man kan sige, altså, jo, sådan som singleplayer, og de ting er negative, men det er også til en vis mængde igen, ikke? Fordi det er jo ikke noget negativt i, det er ligesom at spise slik, det er jo også, hvis du spiser rigtig meget af det, så er det jo rigtig dårligt, men hvis du bare får en slik en gang imellem, så er det jo ikke fint, det skader jo ikke nogen. Så det der med, at det tager over, det er jo det, der oftest er udfordring, ikke? Så tager det over for mange. Og ja, styre ens liv mere, end at det er bare en sideting. Så det at kunne, ja, både det, men der er også bare nogen, som bare har interessen for det. Det tror jeg så, det er meget det vigtigste i hvert fald i projektet, og for de mennesker, der lykkes, og også det er den her fællesnævner. Og det er også det, vi kan mærke, at det er dem, vi lykkes bedst med. Det er dem, vi har den her fællesnævner med. Dem, som måske bare er lidt interesseret inden for IT og den verden, der har vi måske lidt sværere ved at komme ind til dem, ikke? For der har man ikke den her fællesnævner. Nej. Så det er nok det, der betyder allermest for, hvordan vi sådan, hvor tæt vi kan komme ind på folk, ikke? Og rykke til dem. Og det er også fordi vi kan sætte os ned og skabe et andet bånd, ved at bare sidde, måske bare game med dem, eller bare snakke om gaming, ikke? Jo. Det er jo måske ikke noget, de oplever så mange andre steder. Jeg tror også, det er det, som folk nogle gange kan falde i, det der, når man snakker om cyberpædagogik, så er samtalerne tit sådan, er cyberpædagogik godt, er det dårligt? Sådan, for mig er misforståelsen tit ind i, at altså, cyberpædagogik er ikke noget i sig selv, altså det er et redskab. Så det der med, kan man jo ikke bruge gaming? Jo, du kan bruge gaming, men gaming gør ikke noget i sig selv. Altså du kan ikke sætte dit barn for en computer og sige, Minecraft er et godt spil, det skal du spille, så er det alt godt, og så går man fra dem. Nej, man kan have et spil, og så kan man sidde og spille det sammen, og snakke omkring det, og man kan spille med sine venner, så kan man være en del af et fællesskab. Altså, det er ikke spillet i sig selv, det er det bliver brugt til. Lige præcis. Altså, det kan også være en helt tredje snak, kan man sige. Det er jo netop, som jeg også synes er et super spændende emne jo, at altså, hvad e-sporten kan i den forstand, altså hvad man kan lære ved at bruge e-sport, ikke? Noget, som vi gør meget med gennem vores skoler, ikke? Altså, jamen, så lærer man at kommunikere, man lærer at samarbejde, man lærer at gøre det, man lærer at tænke over, hvad man gør i spil, ikke? Lærer at, okay, jeg skal faktisk lægge en plan for, det kan være noget så simpelt som Minecraft. Lægge en plan for dagen, okay, jeg skal nå det. Og så prøver man det simpelthen, det lykkedes jeg ikke med, hvorfor gjorde jeg ikke det? Så alle de her tanker og de her ting, som man så kan gå hen og anvende i andre situationer også, det kan man lære gennem gaming. Og det er så meget sjovere, når man laver noget, man synes, der er sjovt og interesserer en, end man skal lære det igennem en bog eller sådan noget, ikke? Så det er jo det, kan man sige også, e-sporten også kan. Men det er jo også en helt tredje snak, kan man sige. Det synes jeg er mega relevant snak. Ja. Lad os gå ned ad det spor. Fordi det er jo, man kan jo sige, når vi snakker omkring det her med at få unge mennesker til at lykkes i deres liv. Og det er jo jeres våben, som de andre konkurrerende ikke har. Det er lige præcis den her digitale verden og det her gaming, som det som det sjovt nok kan, det er, at grunden til, at det også er farligt, er, at det er ret nemt at få en masse dopamin ind i hjernen. Men det, der også er det sjove ved udvikling og læring, det er, at dopamin i hjernen er en stor faktor i forhold til at lære, og at viden sætter sig. Fordi den del af hjernen, der kvalificerer viden til langtidsudkommelsen, den kvalificerer det ud fra dopaminniveau. Så når dørvagten til langtidsudkommelsen står og siger, at det her er værd at lære, så kigger den på, hvor glad er du lige nu? Om du er rigtig glad, så er det værd at lære. Så hvis du skal gøre noget, som er udfordrende, og du har det sjovt imens, så er det sjovt nok lettere ved at lære det. Og så er det også nemmere at blive, kan man sige, altså skubbe folks grænser, ikke? Det er jo det, vi oplever, når folk laver noget, der synes er sjovt, så er det nemmere at sige, det kan du godt gøre lidt bedre, og så tænker okay, det kan man godt.
I stedet for, at de synes noget, der er utrolig kedeligt eller dumt at lave, så det kan jeg love for, at jeg ikke kan lave bedre. det kan jeg ikke lave bedre, og jeg gider ikke at gøre det igen. Præcis, men det andet, der kan man presse lidt mere, så kan man sige, altså det jeg synes, der er spændende ved det, er jo netop at få folk til at forstå, hvad for nogle kompetencer de egentlig bruger, når de så sidder og spiller, og tænker over, hvad det er, de sidder og laver. Hvis jeg bare sætter mig og bare spiller et spil, og bare slukker hovedet og bare spiller derudad, jamen, så får jeg ikke super meget ud af det. Men jeg har faktisk begyndt at tænke over, okay, jeg skal bruge de her kompetencer, okay, jeg skal lige lære at kommunikere lidt bedre til mit hold, det fungerer ikke så godt, der var meget miskommunikation, eller vi var ikke så gode til at samarbejde om det her, der gik noget galt, og begynder at evaluere over de ting, man laver, og så prøve at forbedre det. Jamen, det er jo den fede ved e-sport, og også altid det, jeg har synes har været spændende selv ved at spille senere end, ikke? Og spille konkurrence CS. Jamen, det er jo netop det der med, okay, hvordan kan vi gøre ting bedre, og udvikle sig selv, ikke? Hvad kan jeg gøre bedre, og hvad kan vi gøre bedre som hold, og hvordan kan jeg... Så det der med bare at game, mens man aktivt tænker over, hvad det er, man gør, så bliver det lige pludselig en positiv ting, i stedet for det bare er, jeg lægger lige hovedet til siden, og så spiller jeg bare for at filme i hovedet med en masse, for ligesom at lukke andre ting ud. Ja. Og det kan også være en fin ting af til, kan man sige, og have den del, men det er bare vigtigt, at, som sagt, at det ikke er det, der går ind og overtager, men at man faktisk kan bruge det som positivt, og man lærer en masse ting igennem, eller bruger en masse kompetencer når man sidder og gamer, som man faktisk også godt kan bruge ude i arbejdslivet, eller ude i skolen, eller 100% i sociale sammensætninger. Altså fordi selvom jeg sidder og siger alle de her ting, altså så jeg er inde i en periode i mit liv, hvor arbejde fylder rigtig meget, og rigtig smadrer mit hoved, når jeg kommer hjem. Så tror det være, at det eneste jeg laver, når min kone og min søn er gået i seng, det er at spille singleplayerspil og se YouTube. Så ser jeg podcast på YouTube, og så spiller jeg Stardew Valley. Det er det, jeg gør lige nu. Og det er der absolut ikke nogen læringsmæssig god ting ved. Men det er afslapning, og det er at koble hjernen af, fordi den er på overarbejde hele dagen. Ja, og der er det jo godt. Lige præcis. Der har du balancen jo, kan man sige. Ikke? At du har den udfordrende del i dit arbejde, hvor du bruger dit hoved og bliver ved med at videreudvikle dig selv, og lære nogle ting og bruge de her kompetencer. Og så har man jo brug for at slappe af og koble af. Det har man lige så meget brug for. Men når man ikke har den anden del, så kan det være ret svært. Ikke? Og nu kan man sige, nu arbejder vi rigtig meget med specialskoler inden for det her område, i hvordan man kan bruge e-sport til at udvikle deres kompetencer. Så er det jo nogen, der har det ret svært, kan man sige, i skolen, og har svært ved at se, hvordan de kan bruge de her ting til noget. Så det, de kan komme ud og lave noget, de faktisk synes er sjovt, og man så, uden at de måske tænker over det, giver dem nogle redskaber, som de kan bruge senere hen, og så, når de så først gør det, siger, okay, prøv at se, det er du faktisk god, du kan faktisk det og det. Nå, okay. Og så prøv næste gang, du er i skole eller sådan noget, så kan du prøve at anvende det her en gang, så kan du prøve at sige, okay, men så sætter du prøve at lave en plan for opgaven, ikke? Og på samme måde, ikke? Tænk det meget igennem, og så bliver det lige pludselig lidt nemmere, ikke? Så at få dem til at forstå det, og give dem nogle redskaber, som de så kan lykkes mere med, ikke? Det synes jeg er det spændende i hvert fald i at kunne bruge, altså hvad e-sport kan, ikke? Jo. Fordi når jeg snakker med mange, der ikke er så meget inden for e-sportsverdenen, så er det jo oftest, altså gaming er det ikke bare, så spiller vi en computer. Så når man begynder at snakke om, hvad det her egentlig kan, og de faktisk får øjnene op for, hvad er nogle kompetencer, man kan give folk gennem at sidde og spille, det er fascinerende. Kan du forestille dig, hvis vi kom ned i en sportshal på et tidspunkt, og vi forestiller os, der var 4 forskellige sportsgrene, der var i gang. Der var skydning, så var der badminton, og så var der fodbold kørende, og så var der dart. Og så gik man hen til dem og sagde, er det ikke bare sport? Altså, I laver det samme, gør I ikke? Du vil kigge fuldstændig på en, som om man var idiot. Altså, kan du ikke se det forskelligt? Her spiller vi med 2 mennesker mod hinanden. Her spiller et helt hold mod hinanden. Her spiller jeg alene. Og her laver jeg noget, som ser ud som om, altså med skydningen, der bruger man vitterlig ikke en muskel, så at kalde det sport, vil fodbolddrengene nok sige, det der er ikke sport, du lægger og skyder, og du har ikke, altså, sådan, det er ikke det samme. Og det vil man jo aldrig nogensinde sammenligne. Nej. Eller gå hen til en gruppe venner og sige, hvad arbejder I med? Og så siger de, at jeg er landmand, og jeg er bankrådgiver, og jeg er danser. Nå, okay, så jeg arbejder med det samme. Nej, altså de ting er jo helt indløsende for alle mennesker. Men når man ikke spiller computer, eller bliver så meget for nettet selv, så kan man
gå hen i Sørby e-sport og stikke hovedet ind ad døren og sige, nå, I spiller bare computer? Nej. Ja, så I er bare på arbejde. Altså, det er jo vitterligt, den sammenligning, der er. Og der er bare sådan en brud i forståelse af, hvad computerverdenen er. Og det er jo også, kan man sige, det er jo fair nok, kan man sige. Hvis jeg går ind i et andet område eller andet arbejde, så er der også meget, jeg ikke kan forstå, og ikke forstår, hvordan det virker. Og det er det, der er spændende ved det. Det er bare så usynligt med e-sporten, fordi det alt sammen foregår på en skærm og med en mus og med et keyboard. Fordi det igennem lang tid har været den her stigma mod gaming, kan man sige. Men udefra ser det også bare ud til. Ja. Altså, man kan jo godt se forskel på nogen, der står med et gevær, og nogen, der står med en fodbold. Altså, ja, det kan vi se er forskelligt, men hvis man nu spillede fodbold med geværet også, altså, så vil det også være svært at se udefra, men det er bare, hvordan fanden skal man bryde den verden ned? Har du nogle erfaringer med hvordan forklarer du forældre, der kommer og siger, jamen, er det ikke bare at spille computer? Ja, men det er jo meget det her med at forklare dem om de her ting, hvad de egentlig sidder og laver, og altså forklare dem de her kompetencer, altså at de lærer, jamen okay, vi lærer dem faktisk at sidde og snakke pænt til hinanden, jeg lærer dem at snakke kort og altså kontant, at give information til hinanden, og kunne give plads til hinanden, ikke? Alle de her ting, og det er sådan nogle, simpelthen, okay, hvor gør du også det? Altså, når du er på arbejde, skal du så også kunne snakke med dine kollegaer, skal du kunne forstå korte informationer, og kunne give plads til, at der er andre, der kommer med deres idéer, og så videre, alle de her ting, det er godt. Men det er fuldkommen det samme, de gør, når de sidder og spiller. De skal bare forstå, at de gør det. Ja, lige præcis. Og at de kan de ting, og de faktisk er gode til de ting. Ja. Og så dem, der måske har lidt udfordring med det, jamen dem kan man så nemmere lære dem det igennem e-sporten, fordi det er noget, de synes, der er spændende. Så er vi tilbage til det med, at når man synes noget, der gør noget, man er glad for, og man synes er sjovt, jamen, så er det meget nemmere at lære. Og der er gaming jo, kan man sige, jeg tror ikke, der er nogen forældre, der sidder derude, og ikke har et barn, der sidder med iPad'en, eller telefonen skal spille et eller andet, eller gerne vil spille Fortnite, eller hvad det nu er. Jeg tror, der er få mennesker, der ikke kan genkende til den digitale verdens dopaminsystems hacks. Altså alle, så stort set alle kan jo blive fanget af det der, ikke? Så hvis man som voksen og forældre også kunne forstå det her, og også anvende det, og prøve at fordomme lidt i det også, ikke? Jamen, så kunne det lige pludselig blive til en lidt mere positiv ting, i stedet for det bare er, og nu sidder han med skærmen igen, og han vil ikke andet at sidde ved iPad'en, og stikke af, jamen prøv at bruge det til noget. Ja. Noget positivt, ikke? Og prøve at forstå den verden. Og det tror jeg, mange har måske svært ved at danne den her relation mellem gamingverdenen og jeg kan sige, den rigtige verden. Ja. Hvordan kan man bruge det til, at det får dig ud-agtigt? De kompetencer, man kan, hvordan kan man skærpe dem? Men det er også lige så meget for dem, der sidder og laver det, at man forstår det, ikke? Jo. Jeg tror, der er mange, der heller ikke tænker over det, at det er en ting. Og så ser de heller ikke sig selv gøre det, der er den værste del af det at spille computer. At scroll Instagram, eller scroll Facebook, det er jo eller scroll YouTube Reels. Altså, der er ikke så mange kompetencer, man får ud af det. det er den værste skuffe af skærm, man overhovedet kan få. Og forældre er meget opmærksomme på deres børn, men jeg tror ikke, det er særlig mange, der siger sig fri for nogle gange at ende med næsen i skærmen og scrolle nedad. Fordi man er træt efter et langt dags arbejde, og det er okay. Men man skal bare, det samme træk, børnene har. De har bare, altså det vil altid være der. Du vil aldrig nogensinde kunne fjerne det. Så hvis du kan styre dine børn i en retning af, at så er det i det mindste noget socialt, de bruger det til. Om jeg spiller Fortnite med mine venner. Perfekt. Altså, nej, det er bedre, de kan have ud og spille fodbold. Ja, men hvis de alle sammen sidder, altså hvis det er der, de gerne vil være, så og så er jo, jeg kan sige også e-sporten for mange af dem, der netop ikke lykkes i fodbold eller håndbold eller andre sportsgrene, men simpelthen bare har en stor interesse for gaming og ikke rigtig føler, at de passer ind andre steder, ikke? Ja. Så det man kan lave nogle fællesskaber, hvor de sådan kan lykkes i, ikke? Og være sociale og udvikle sig dem igennem, for det er lige så, altså man udvikler sig også som barn, der handler det bare om at være i de rigtige rammer, kan man sige. Så længe du er i en setting, hvor du er med nogle andre mennesker, så vil du altid udvikle dig i en eller anden form. Du lærer helt til noget, hvordan du begiver dig, og hvordan du reagerer i forskellige situationer, og så længe der er lidt
nogle folk til lige at pege i den rigtige retning, så vil det jo udenbart altid udvikle dig, ikke? Så det med, at man kan fange de personer også, som måske ikke matcher ind så mange andre steder, eller de personer, som... Det er også ofte det, vi oplever med de klasser, vi har, altså de personer, der storkler allermest i skolen, jamen, det er nogle af dem, der shiner allerbedst i e-sportsundervisningen. Ja. Fordi det er lige pludselig noget, de er sindssygt gode til, ikke? Og man er sikker på, at man kan sikre stimulering af hjernen hele tiden. Altså, det er jo de perfekte læringsrammer for børn med ADHD at lære i. Fordi hvis du har en opmærksomhedsforstyrrelse, hvor at dit dopaminniveau er lavt i hjernen hele tiden, hvis du så kan få læringsrammer ind et sted, hvor du kan dopamin påvirke hjernen hele tiden, altså så har du ikke problemer med hukommelse, så har du ikke problemer med indlæring. Nej. Altså man kan virkelig bruge det. Okay, jeg tænker, så kan folk lige pludselig regne meget hurtigt. Ja, lige præcis. Jeg kan finde ud af det. Super, så er det nemt. Ja, det har jeg oplevet alt for mange gange, hvor vi har siddet og gennemgået nogle ting, og sagt, hvor meget penge skal du bruge for at købe det? Svaret med inden for 2 sekunder. Ja. Og så står matematiklæren bare ved siden af, og jeg tænker, han har aldrig lavet matematik før. Ja, nej, du har ikke gjort det interessant før. Præcis. Det er der, den ligger. Men så sagde du siger først, at du altså have en sund interesse for gaming, så kan man bruge det i fællesskabet. Jeg tror egentlig, det er det, som jeg godt kunne tænke mig, at sige til forældre, som synes deres barn har, eller hvor deres barn har en usund forhold til gaming. Altså, i stedet for at kæmpe tovtræk med det, så send dem ind i sådan nogle fællesskaber som Sørby, for at så kan deres usund interesse blive en sund interesse. Det kan faktisk endda blive en karriere. Altså, hvis det er det, der er hele verden, så brug tid på det. Der kommer rent faktisk til at være jobs på samme måde, som der er jobs for fodboldspillere i fremtiden i det. Ja. Altså, og der er så mange gode ting i den verden. Altså, kom ind i nogle rammer, ikke? Der kan løfte nogle af de her ting. Fordi kan man sige, det i hvert fald vores fællesskab går meget på, det er jo også, at når vi bare har spillere på almindelige hold, jamen, så handler det jo ikke kun om, at de er på holdet og har det godt, jamen, så bekymrer sig om, okay, men så er det også vigtigt, at går de i skole og går det godt i verden, så snakker man automatisk også om sådan nogle ting, ikke, når man er socialt på et hold, ikke? Og kan finde nogen og det er måske nogle af de udfordringer, man sidder med, eller man har det svært med, som man så kan få noget hjælp til. Så det med, præcis at få dem ud i nogle rammer og nogle fællesskaber, som kan støtte dem op om det, og samtidig, at de kan lave noget, de synes, der er spændende og sjovt. Det er jo det allervigtigste. Hørt. Jamen, det var nogle afstikker, nogle forskellige ret, men jeg synes, det binder det meget godt sammen. Det her med, at en lovende fremtid for, at interesser og gaming måske kan smelte sammen med livskvalitet og uddannelse, det eller livsmestring, det er jo ikke kun uddannelse eller job. Det er en tanke, der giver mig en masse ro i maven, for jeg tror, jeg i hvert fald i min karriere har set en masse unge mennesker, som har haft brug for lige præcis det, som I har gang i, som formentlig nu ville have haft en mulighed for det. Håber, I får skide meget succes med det. Jo, tak. Jeg kan ikke forestille mig, at der andet der sker, når det er jer, der er bag, men... det er i hvert fald været spændende rejse indtil videre. Også meget lærerig for os, ikke? Og også prøve at udvikle kan man sige, hele systemet og strukturen omkring, hvad er det, der skal til. For det er jo det vigtige, det hele, det er jo for os, kan man sige, at finde ud af, hvad er det, der gør, at det kan lykkes, og hvordan kan vi brede det ud. For i sidste ende vil vi jo rigtig gerne kunne ramme så mange mennesker som muligt med det her, der har brug for det, ikke? Så det at kunne udbrede det til andre dele af landet, og kunne sige, at det her, det er det, vi har fundet ud af, der virker. Og så at andre mennesker kan gavne det, det er jo vores største ønske, ikke? Så fingrene krydset. Ja, vi er godt på vej i hvert fald. Det begynder at tage fat. Så hvis du vil plukke noget, vil du opfordre nogle forældre, hvad skal forældre gøre, hvis de har børn, der gerne vil e-sport, og nogle kommunedirektører, der sidder og lytter med i andre kommuner, hvor skal de... Ja, men i hvert fald, jeg tror det vigtigste er at have det der, altså åbne sind for det, ikke være, det er ofte den der, så har man den der, den der negative indstilling til det, men man prøver at have det med at åbne sind for, hvad altså gaming kan, og hvad det egentlig godt kan fordre, hvis man bruger det på den rigtige måde. Og så prøve at
skabe de her rammer for de personer, der måske er inde i den verden, ikke? Og hvis man ikke har lyst til at begive sig ud i det, hvordan får man fat i Søby e-sport? Jamen, det er... Skriv os besked på Facebook. Send os en mail. Ring til os. Det er... Jeg tror altid, vi er åbne for at tage imod nye. Og hvis vi ikke kan løfte dem, jamen, så hjælper vi med at finde et sted, der kan. Det handler ikke så meget om hvor man er henne, men mere, at man er i et fællesskab, hvor man kan finde sin plads. Der er i hvert fald masser af online fællesskaber også. Så det må man sige. I hørte det her først. Søby e-sport på Facebook. Tusind tak fordi du gad at sludre med i dag, Luca. Det er altid et spændende emne at dykke ned i, og noget, der altid godt kan være lidt mere fokus på. Det er i hvert fald 2 unge, nu er vi ikke unge gamere, men der var gamere, da vi var unge og ikke havde fællesskabet. Det er i hvert fald noget, vi altid ender med at snakke meget om. Det, hvor fedt det ville have været, hvis det her var der, da vi var børn, ikke? Så er det dejligt, at man kan få lov til at være en del af og sikre, at det er her nu. Dig lidt mere end mig. Jeg var kort ind over. Det er det. Men til lytterne, tak fordi I lyttede med, og tak fordi du kom, Luca, endnu en gang. Jo, tak. Og på gensyn.